Hej med jer. Jeg hedder Malte, og i dag vil jeg præsentere en stor dag for Nordflow. Vi lancerer et nyt produkt, der hedder NordPay. Og NordPay er det største, jeg har været med til at bygge i hele Nordflows tid, mens jeg har været med på platformen. Så lige indledningsvis, så hele webinaret, det bliver optaget, man kan dele med hinanden og andre. Og det er muligt at stille spørgsmål under webinaret. Vi holder øje, og selvfølgelig vil svare så godt som overhovedet muligt. Lidt om mig. Jeg hedder Malte. Jeg har siddet i Nordflow, som er en faktura, godkendelses- og betalingsplatform, i snart 2 år nu. Og før så sad jeg i AI, kunstig intelligens, en virksomhed, hvor vi lavede dataaflæsning. Så jeg har været inden for økonomibranchen i en del år nu, og jeg har altid haft en vision om, at tingene skal være nemt tilgængelige, og det skal være billige, og det skal være for alle. Og det er det, jeg prøver at tage med, både fra min tid fra min tidligere virksomhed, og også det, jeg nu vil køre med i Nordflow, og med vores nye produkt, NordPay. Så dengang jeg startede i Nordflow for omkring 2 år siden, var platformen virkelig, virkelig lækker. Den var moderne, og det var man kan sige, en god skal til at så starte op den vision, jeg havde for, hvad man skal gøre i en fakturaflows proces. Og min primære funktion og min primære vision her, det er, at tingene de skal være super simple. Det skal være intuitivt at arbejde med fakturahåndtering, og det skal være nemt at sidde og køre hele flowet igennem. Det skal være automatiseret. Der skal så få hænder på som overhovedet muligt, og det skal være et one-stop hop. Og one-stop hop er nok det, jeg har fokuseret allermest på at gøre Nordflow til. Så det min tanke omkring det er, at når man sidder inde i Nordflow som en fakturahåndteringsplatform, så bliver du derinde så lang tid som muligt, og når du skal væk derfra, så er der ikke nogen grund til at skal tilbage igen. For at minimere alle de her touchpoints, alle de her steps her undervejs, og så holde dig til få systemer som muligt, så kan man samle det hele ind i selve fakturahåndteringen. Og det er det, som NordPay nu også kommer til at være en del af, men det er det, der har været min primære vision for Nordflow, som vi nu er godt i gang med at pushe ud. NordPay vender jeg lidt tilbage til. Det er til betalinger, men grund til, at vi har valgt at lave en betalingsløsning i Nordflow, det er sådan set fordi, det jeg kan se på markedet, det er, at håndtere betalinger er sindssygt dyrt. Det er svært at sætte op, det er komplekst. Der er rigtig mange forskellige ind over processen, der berører billedet flere gange, og mange flere gange end nødvendigt. Vi ser, at markedet er dyrt. Vi ser, at bankerne tager ekstremt høje gebyrer for ting, de ikke burde, fordi der bare er monopol på det segment. Og det er ligesom det, min mission er, det er at demokratisere det og få det ud til folket og gøre det så billigt som overhovedet muligt. Jeg synes, at betalinger, det er en commodity. Vi har haft pengesedler altså igennem hele vores civilisation. Så lige pludselig, når det bliver lavet digitalt, så er der nogen, der sidder og høster en stor punkt penge for det, og det synes jeg er forkert. Så når vi får betaling ind i vores system, så har vi gjort det så billigt som overhovedet muligt, for at det skal være nemt at så starte op med. Og det skal ikke knække bankbogen, bare for at så skulle betale sine leverandører. Der er også rigtig meget afhængighed af hinanden. Det ser vi primært ved små og mellemstore virksomheder, der har eksterne bogholderier. Den her kommunikation frem og tilbage fra virksomhedsejeren og den eksterne bogholder for at bare betale et dokument, når en ekstern bogholder sidder måske et par gange om ugen og skal ind på en kunde eller andet lignende, så venter man rigtig lang tid på at egentlig kunne gå ind og betale fakturen, og skal kontakte sin bogholder, hey, kan det sendes til banken, kan vi få det her planlagt osv. Hele den der afhængighed af hinanden som kunde og som bogholder, den vil vi frigøre, så man er uafhængig, og så man egentlig har, man kan sige, ejerskab over sin egen likviditet. Og det er ligesom det, vi bringer til bordet med NordPay. Nu deler jeg lige et par slides her. Og I er selvfølgelig altid velkommen til at stille spørgsmål. Så nu gør jeg lige sådan der. Sådan her. Så det her, det er ligesom fakturaflowet, vi ser i dag uden NordPay. Det er sådan standard flow, når at man egentlig kører fakturbetalinger. Så fakturen, den kommer ind i systemet. Det bliver en PDF, der bliver aflæst, eller et mobilapp, man kan tage billede med, eller en e-faktur igennem Nemhandel-netværket. Så er det ind i Nordflow, hele vores platform.
Og herinde, der laver vi AI-baseret aflæsning på dokumenterne, finder ud af, hvad der står på de forskellige fakturer, og der tilbyder vi en meget, meget høj kvalitet på aflæsningen, og så er det ind i selve godkendelsesflowet. Det er der, hvor man skal godkende, man skal kontere, man skal have det ud i de forskellige afdelinger, man skal sætte regler op og så videre, for at så sørge for, at det egentlig bliver færdigbehandlet. Så vælger man til sidst, okay, skal fakturen egentlig betales, og hvordan skal den betales? I dag, der det typisk, der sker, det er, at det bliver sendt til økonomisystemet. Og i økonomisystemet, der har virksomhedsejeren ligesom ikke mere at gøre med den her faktura her, typisk. Især i de små og mellemstore virksomheder. Fordi så er fakturen ude af Nordflows hænder, det er ude af virksomhedsejerens hænder, og så råder over til bogholderen, der sidder og skal færdigbogføre og afstemme billedet i banken og ERP-systemet. Når det ligger herover, så kan de kommunikere effektivt på tværs af hinanden. Så når noget det skal sendes til banken, så sker det over for økonomisystemet enten som en gammeldags manuel filupload til banken, eller selvfølgelig også en automatisk upload også. Men når det ligger derover, så skal man stadig ind i banken, og så skal man kommunikere det tilbage til virksomhedsejeren, og fortælle, at nu ligger der noget i godkendelse i banken, så skal de ind og godkende, og så bliver fakturen endelig betalt. Og hele den proces her, der er så meget afhængighed mellem hinanden, der er så meget, man skal kommunikere på tværs, bare for at få en faktur betalt. Og det vi har fundet ud af nu, det er, at både virksomhedsejerne synes, det er super fedt, at man kan undgå den del, men bogholderne synes egentlig også, det er super fedt, at de ikke skal til at have det ansvar på deres skuldre, fordi betalinger er jo sådan set ikke noget, som en bogholder burde håndtere. Bogholderen burde håndtere det økonomiske og hele registreringen og så videre, men det er virksomhedsejeren, det er virksomheden, der jo sådan set skal styre likviditeten og styre den daglige drift. Og det er ligesom det, vi bringer på markedet med NordPay. Så når at man siger, at en faktura skal betales, så i stedet for at drive over i økonomisystemet, vi opretter selvfølgelig stadig leverandørpostering derovre, så bliver det sendt direkte til NordPay inde i Nordflow, som en integreret del af vores platform. Så du bliver i samme område, du bliver i samme flow og på samme proces, og nu kan du godkende og betale din faktura direkte herfra. Når fakturen den bliver sendt til betaling, så ligger den selvfølgelig til betaling til betalingsdatoen, og når den bliver betalt, så opretter vi også en betalingspostering over i økonomisystemet, så det automatisk også bliver afstemt. Der er det et spørgsmål i forhold til, hvordan trækkes kreditnotaer fra en betaling af faktura NordPay. Det kommer også lige ind på i vores demo, så det er muligt at sammenlægge og flette transaktioner sammen, så at man kan tage en faktura, man kan tage en kreditnota og lægge sammen til en enkelt transaktion, og så bliver kreditnotabeløbet fratrukket, så man ikke skal til at køre den her tunge proces med at skal skrive til leverandøren osv., men man kan automatisk fratrække det i selve betalingsprocessen. Så det er det overordnede billede, det er det, vi kommer med NordPay. Det er at få det hele samlet i én platform. Så når du sidder i Nordflow, så kan du egentlig styre hele din proces, og økonomisystemet bliver egentlig bare en database for, hvad det er, du sidder og skal bogføre. Og de ting, vi vægter rigtig, rigtig højt med Nordflow og NordPay, det er, at vi er de absolut billigste på markedet. Vi koster 1,5 danske kroner for en betaling, og vi giver gratis udenlandske betalinger. Det vil sige, har du betalinger, hvor du laver fra en dansk konto til en eurokonto, polske zloty, whatever du nu skal betale til, så er det gratis. Du slipper for bankgebyret på 40-50 kroner, som de ellers tager, fordi der er ikke nogen grund til, at de tager det. Det er bare et arbitrært beløb, for at de kan tjene penge, og det er der ikke nogen grund til, at man sidder og tjener på. Og det er der, hvor vi ligesom trækker de her omkostninger her fuldstændig ned til det absolut billigste på markedet. Der er ingen skjulte gebyrer, der er ingen månedlige abonnement, der er ingenting. Du betaler bare en pris per transaktion, og det er det. Så har vi også absolut topsikkerhed. Vi har MitID inde over alle betalinger, og vi har også valideringer i vores ende, så at man kan sikre, at dem, der har adgang til det i vores platform, er egentlig kun dem, der har adgang til at køre igennem MitID-processen. Vi har også flere lags godkendelse, så sidder man i lidt større virksomheder, hvor man har et par godkender i banken og sat op derinde, så supporterer vi egentlig også det i vores platform, så man kan se, når det er blevet godkendt af første godkender i banken, og når det afventer anden godkendelse i, man kan sige, bankopsætningen. Og så fokuserer vi på det hele det her, den her nemhed omkring betalinger. Typisk i dag, så kan det godt være svært at skal håndtere mange betalinger på én gang, men det har vi gjort super nemt. Så en ting er det her med, at man kan flette betalinger sammen,
men man kan egentlig også lave bare sådan et klik batch betalinger. Du kan tage alle dine udstående fakturer og kreditnoter på en leverandør, markere det, og bare betale det alt sammen på én gang. Det er en ægte PSD2 Open Banking integration, vi kører med. Vi er nok en af de eneste på markedet, der faktisk kører det på den her rigtig nye version af API'er. Og det er fordi, det er først for nyligt, bankerne faktisk er begyndt at overholde det her nye reglement. Så PSD2, det er noget, der kom for nogle år siden, der siger, at bankerne skal åbne op deres funktioner via API, via tredjepartsløsninger. Og det er det, som hele den her platform her, hele vores produkt, det er baseret på. Så det er også derfor, du slipper for at skal lave en tredjeparts, man kan sige, fil af aftale med banken. Du slipper for at skal lave hele den her aftaleproces her med banken. Det eneste, man skal, det er sådan set bare igennem en kort onboardingsproces hos os. Man svarer nogle kort spørgsmål for at blive godkendt igennem KYC. Og så bliver du sådan set oprettet i vores platform og klar til at forbinde din bank. Og det er ligesom de ting, vi fokuserer primært på i NordPay og Nordflow. Så lad os hoppe ind i selve demoen, hvordan det er, at det fungerer, og hvad er det egentlig, man kan, og hvordan hele processen køres med betalinger. Der er et spørgsmål om, hvordan man håndterer forudbetalte fakturer, som ikke skal betales igen, efter de er godkendt i Nordflow. Så det her, det er platformen. Og hvis man har en forudbetalt faktura, så vil den typisk blive markeret som allerede betalt inde i Nordflow-platformen. Så vi har NordPay, som er selve betalingsdelen, og så Nordflow, som er hele platformen som en helhed med fakturgodkendelsen. Og nu har jeg nogle testfakturer her. Hvis jeg går ind på en af dem, så er der nogle data, der er blevet aflæst, og det er en bankoverførsel. Hvis den her allerede er forudbetalt, så vil den typisk blive markeret som, at den allerede er betalt. Og hvis den er betalt, så vil den ikke ryge ind i NordPay-modulet. Og så vil den bare blive ryge direkte ind til ERP-systemet og blive lagt ind som en postering derinde. Men ellers, så det vi gør, det er, at alle fakturer, der er på enten bankoverførsel, eller FIG, eller internationalt, det vil køre ind i NordPay. Det bliver også muligt, så man kan vælge, for eksempel som standard, ikke at køre NordPay, men bare vælge de enkelte fakturer, man nu gerne vil have, der skal køre ind i NordPay som betalingsløsning. Det kan typisk være de virksomheder, som har et fint setup i forhold til deres flow med betalinger i dag, men de vil gerne spare pengene på især udenlandske transaktioner, fordi det er der, hvor vi kan spare rigtig, rigtig mange penge for en virksomhed. Og det kan også være, hvis man gerne vil køre udlægshåndtering på sine medarbejdere. Hvis en medarbejder har været nede og købt noget brød til virksomheden, og de tager et billede af kvitteringen, de har lagt ud for det, de kører det ind igennem Nordflow, og så bliver det godkendt. Og så kan man egentlig, man kan sige, refundere medarbejderen med det samme, ved bare at køre den betaling, den kvittering eller faktur ind i NordPay, og så kan man betale sine medarbejdere med det samme i løbet af den her proces her. Så skal man ikke vente på lønkørsler, man skal ikke vente på lange processer, for at det skal godkendes igennem nogle forskellige, man kan sige, steps, så kan det blive godkendt direkte ind i platformen. Der bliver spurgt, hvem der markerer en forudbetalt faktura som betalt i Nordflow. Det vil være enten bogholderen eller selvfølgelig i processen, men det vil typisk være bogholderen, der tager sig af den proces her. Det vi også har kigget på, det er, at vi har den her direkte indgang ind til banken. Så på sigt, så kommer vi også til at hente posteringerne fra banken af, og kan lave en form for, sådan en suggest, et bud på, hvad der egentlig også på forhånd kan flettes ind og udlignes med bankposteringerne. Det er ikke noget, vi har i dag, og det er ikke noget, vi kommer med fra launch af, men det er noget, vi kommer med på sigt. Og så kan man lave hele den her automatiske postering og afligning, inden det egentlig kommer ind i Economic eller Uniconta eller Business Central, eller hvad man nu sidder i. Der bliver spurgt, at i tilfælde, at der er tidligere sket dobbeltbetalinger, så ønsker at fratrække det beløb i betalingen, kan man se en total saldo, der ligger i økonomisystemet. Du vil godt kunne se den totale saldo i økonomisystemet, men man vil ikke kunne se det som sådan i Nordflow, fordi at der vil de have været enkelte betalinger. Så er det fordi, at du skal gå ind på forhånd og så rette i beløbet. Det bliver også muligt på sigt at også kunne rette i beløbet, når man er inde i selve betalingsprocessen, men det har vi låst i dag for at sikre, at det man egentlig sender ind til betaling, jamen det er det beløb, der egentlig skal betales i dag. Så nu har vi de her fakturer her. Når jeg markerer dem og siger godkendt,
så ryger de alle sammen ind i NordPay. Og det er så også her, hvor vi opretter posteringen inde i økonomisystemet. Så leverandørposteringen ligger allerede derinde nu, og så når at den bliver færdigbetalt i NordPay, så oprettes betalingsposteringen også inde i økonomisystemet. Så har vi den nye faktura, der ligger her. Vi har noget forskellig bankoverførsel, og så lavede jeg også en international overførsel, der ligger hernede. Vi håndterer selvfølgelig også FIG herinde, men nu har vi gjort sådan, at bankoverførselen kan køres hele vejen i processen. Jeg kan faktisk vise, hvordan det fungerer. Så herinde i NordPay, der ser man egentlig sine leverandører og de udstående beløb, der er per leverandør. Og så kan man dykke ned i og så se, hvad for nogle enkelte fakturer er det, der ligger til betaling. Nu ligger de alle sammen som afventet godkendelse, så hvis jeg går ind på for eksempel den her ene, så kan jeg trykke ind. Jeg kan se nogle forskellige informationer omkring det, hvor bliver det betalt fra, betalingsdato, hvem bliver det betalt til, osv. Så der er nogle flere informationer, man kan finde her, og hvor ligger det også i, man kan sige, processen. Her kan jeg tage og gøre det her, som vi snakkede om med et klik betalinger. Så jeg kan markere hele leverandøren. Jeg kan sådan set også markere alle sammen. Men jeg kan bare tage den leverandør her og sige betal. Jeg gør lige sådan der. Betal. Og så viser den de forskellige fakturer, der er til betaling her, og kreditnoter. Så er der en advarsel på den ene. Det beløb, der skal betales her, det er negativt. Det er fordi, det er kreditnotaen, vi har taget over fra godkendelsen af. Så for en at få den med i processen, så kan jeg markere den her og den her. Og så kan jeg lægge dem sammen. Så jeg kan trykke sammenlæg bilag. Og nu bliver de lagt sammen til en enkelt. Og det kan man se her ved, at nu hedder den 0,70, og den lister begge bilag, der er tilknyttet den her transaktion. Så det er den måde, man kan flette transaktioner ind i en enkelt, og der står også, at den er sammenlagt. Og man kan også sagtens splitte den igen, hvis nu man havde lavet en fejl eller et eller andet lignende. Og så kommer den tilbage som sin originale. Men nu er det en kreditnota. Vi vil gerne have flettet den sammen med en anden. Så fletter vi dem ind her. Man kan vælge, hvad for nogle forskellige konti, man gerne vil betale fra. Det er sat op i indstillinger, hvad for nogle man giver samtykke til og have adgang til. Og man kan se, hvad der står på kontoen, og hvad der også står efter betaling. Så kan jeg trykke verificer. Og så bliver omdækket. Nu er det Nordea-integration. Det er, vi kører i produktion, og så kan jeg godkende med MitID. Så fortæller den her i Nordea, at jeg ønsker at foretage 3 betalinger. De løber op i alt det her og fra konto. Og jeg siger OK. Det er lidt forskelligt, alt efter hvad for en bank man sidder i, men Nordea gør det i hvert fald rigtig lækkert i forhold til, at man kan se lige præcis, hvad det er, man også godkender i den her proces her. Og det kan man også godkende med for eksempel Nordeas egen ID-app. Så godkender jeg med MitID. Og så bliver betalingen faktisk kørt igennem Nordea med det samme nu, sat på de planlagte betalingsdatoer. Og så er den succesfuld. Så lukker pop-up'en ned, og nu kan man se, at de er blevet godkendt. Så fordi at vi har nogle forskellige betalingsdatoer her, så kan man se, at statusen på den ene, den hedder allerede afsluttet. Den er betalt, fordi betalingsdatoen, det var allerede i dag. Så den er allerede lagt til betaling, og kører igennem den næste, man kan sige, clearing cycle, den næste betalingscyklus, der kører i banken. Og de andre på de næste senere dato, de er så accepteret i banken, og de ligger nu og er, man kan sige, scheduled, de er under betaling nu. Så hvis vi går tilbage til oversigten og kigger på Rocket Speed her, så kan man se, at de 2, som vi har betalt til senere dato, de ligger til at være planlagt. Hvis man ønsker og tænker, at der er ikke likviditet nok i virksomheden, eller der var en fejl, leverandøren har faktisk fucket op med et eller andet, jamen, så kan man trykke på annullere betaling, og så kan man annullere den. Og så sender vi en request til banken og siger, nu vil vi egentlig gerne have, at den skal annulleres, og så vil den fuldstændig starte forfra. Og så ligger den til at afvente godkendelse igen. Det kan man gøre op til betalingsdatoen. Der er et spørgsmål om, kan det sættes op sådan, at vi ikke kan betale bilag, der ikke er godkendt? Ja, så bilag ryger kun ind i NordPay, når det er fuldstændig færdiggodkendt ind i selve godkendelsesflowet.
Og inde i NordPay skal det så også, man kan sige, godkendes igen af dem, der har MitID adgang til at være fuldmægtig i banken. Så det hele, det binder op på, hvad for nogle opsætninger man har lavet i banken. Man kan sige, en for fuld sikkerhed, så at en medarbejder, som får en eller anden adgang til NordPay, kommer til at betale. Det kan ikke lade sig gøre, fordi der er de her ekstra steps af sikkerhed. Men der vil aldrig nogensinde lande en faktura over i NordPay, hvis den er været under godkendelse. Det er først, når den er fuldstændig færdig godkendt. Og nu er den ene betaling jo færdig, og der har vi så oprettet en ny betalingspostering over i ERP-systemet, så det egentlig matcher op med leverandøren og har udlignet det udstående. Vi har nogle forskellige valideringer. For eksempel så har vi en, skal se hvor den er her. Vi har nogle hernede, hvor at hvis vi siger betal, så fortæller den egentlig, at betalingen den ligger i fortiden. Og der er også andre valideringer, der sker fra banken for at sikre, at man ikke kommer til at betale noget, der ikke giver mening. Så hvis at beløbet nu var på 500 kroner, og der kun er de her 44 kroner tilgængelige, så kan man egentlig ikke betale fakturen, fordi at den vil afvise det på betalingsdatoen. Den vil stadig prøve det, hvis man sætter betalingsdatoen til at være senere, fordi det kan være, at man har likviditet om 5 dage, og så vil den så genprøve nogle gange, før den også bliver afvist der. Man vil altid kunne følge processen, og man vil altid kunne følge statusen inden for Nordflow for hvad er det egentlig faktisk, der er sket på den her betaling her, og hvad for en status er det, der er på den. Der er et spørgsmål om, hvis man har B-fuldmagt til banken, en halv fuldmagt, og laver betalingen gennem NordPay, så skal en anden godkender på, hvordan gørs det? B-fuldmagten vil ikke kunne godkende i NordPay, fordi det skal være den fulde fuldmagt, der gennemgår den proces her. Det er ikke muligt at lave, man kan sige, den halvdel af betalingen. Vi kan ikke lægge en betaling til godkendelse i banken, man kan sige den sådan gammeldags måde at gøre det på, fordi vi tager sig af hele processen. Så hvis man ikke har A-fuldmagt, hvis man ikke har den fulde fuldmagt til at færdiggøre selve betalingsprocessen, så kan man ikke godkende den i det her view her. Så den egentlig bliver afvist i det, man lægger i MitID-processen til banken. Lene skriver, at der kan sagtens være firmaer, hvor ingen har 100% fuldmagt af sikkerhedsmæssige årsager. Så kan det nok løses i forhold til det her, hvor man har den her første godkender og anden godkender, for så vil anden godkenderen vise frem, at det skal godkendes af flere. Det er noget, jeg faktisk gerne vil afprøve, for det er noget, vi ikke har testet direkte, det der. Så det vil vi meget gerne se, hvordan det egentlig vil fungere. Man kan selvfølgelig kigge ind og så sige afvis betalinger. Så hvis at noget for eksempel ikke vil betales alligevel, kan man fuldstændig afvise den. Man kan også sige, at den er markeret manuelt som betalt, hvis nu at den er betalt igennem banken eller igennem en anden proces, imens det egentlig er landet ind i NordPay. Og så bliver den sat som manuelt betalt. Så opdaterer vi også over i Economic og sørger for, at det også bliver udlignet derovre. Det er egentlig det, der er til selve, man kan sige, betalingsflowet og betalingsoversigten. Med internationale betalinger, der har vi en lidt anden proces, og det er det her med, at man ligesom kan spare de her udenlandske transaktionsgebyrer, og nu har vi en EU-konto her. Først så laver vi egentlig man kan sige, tilgængeligt, hvad der er nu, og hvad der er tilgængeligt efter betaling. Det er sådan et cirka beløb, hvad vi forventer, kursretten vil cirka ligge til, når man kører i en euro. Først så tjekker det igennem, hvis nu jeg har markeret mere, så kan du tage dig af dine indrigsbetalinger i det her, og så ryger den over til den internationale betaling bagefter. Så når jeg trykker, hvad jeg ser her, så ryger jeg over på næste billede. Og det er så her, hvor at det vi gør, det er, at vi henter egentlig en ordre på, hvad vil din transaktion koste til udlandet, og hvad for en valutakurs vil du få det på. Og her står for eksempel et beløb til betaling, der er 1 euro, og valutakursen kommer så til at lyde på 7,4949. Den valutakurs, den bliver låst i et par minutter, i 2 minutter her, og tæller sådan set bare nedad. Når den er talt ned, så opdaterer vi og henter en ny valutakurs. Og det er bare den måde, man kan sige, systemet henter på, for vi laver nogle nogle tilbud på at få et bud på, hvad vil valutakursen koste. Den bliver selvfølgelig låst til betalingsdatoen, der kan låses op til, jeg mener det 60 dage frem, så man kan sagtens låse ind til sin betalingsdato. Og så trykker man ellers verificere, og så bliver det behandlet som en helt almindelig betaling i banken, hvor det efterfølgende bliver kørt som en international betaling i anden skridt. Og det er derfor, vi kan tilbyde det her
uden det her bankens internationale transaktionsgebyr, for for dem behandler de det egentlig som en helt almindelig indrigs lokal betaling. Så sidder man bare med, lad os sige 20-30 fakturer om måneden, man kører internationalt, så er der alligevel hurtigt penge, der kan spares der. Og vi har nogle tilfælde, hvor at man kan sidde med måske 500 eller flere tusind fakturer, man kører internationalt om måneden fra danske konti. Så er det altså rigtig, rigtig mange gebyrer, der bare ryger direkte til banken, uden nogen grund, som jeg ser det. I forhold til opsætningen, så har vi NordPay her. Og der tilføjer man sådan set bare de forskellige konti, man gerne vil have adgang til, og så skal man tilføje samtykke til det her. Det er for, at vi har kørt den her Open Banking PSD2-adgang, og vi egentlig har sagt til banken, vi vil gerne have det samtykke her, og godkende det med MitID, og banken siger, det er okay. Og så kan vi egentlig hente posteringerne, vi kan hente balancen, og vi kan egentlig køre den her betaling her. Og der kan man altså se samtykke-status, hvad der er foretaget, og man kan se, hvornår det udløber. Det udløber efter mange måneder, men man får også notifikation på forhånd, hvis nu man skal opdatere sin samtykke. Så kan man altså vælge, hvad for en standardkonto det skal betales fra, og hvordan betalingsstrategien skal være. Skal fakturen først lande over i økonomisystemet, når betalingen er færdig, eller skal vi også oprette leverandørpostering allerede inden betalingen? Det er den, vi kommer til at se de fleste køre med. Og så har vi selve hele sikkerheden bag platformen. Vi har 2 niveau af, man kan sige, betalingsadgang til NordPay. Vi har det, vi kalder en payment approver, en betalingsgodkender, og vi har det, der bare hedder betalings, man kan sige, viewer, en seer. Typisk vil det være bogholderen eller nogle i økonomiafdelingen, der vil have adgang til bare at se det. Det vil sige, at de kan gå ind og se, hvad er der blevet lagt til betaling, hvad er der afventende af betaling osv., men de har ikke adgang til at gøre noget som helst andet. De kan ikke trykke på nogle knapper, de kan ikke gøre noget som helst, de kan kun se, hvad der egentlig foregår. Og så selvfølgelig dem, der har adgang til at trykke betaling, der kan lægge dem sammen, der faktisk skal åbne pop-up'en op og færdiggøre hele betalingsprocessen. Hvis jeg afbryder forbindelsen, så kommer det til at se ud sådan her fra start af. Når man egentlig skal tilslutte banken, der vælger man bare, hvilken bank man gerne vil tilslutte. Vi har en række forskellige banker her. Løbende support på de forskellige. Vi har et par banker til at starte med, og lige om lidt kommer vi med, der er de forskellige danske bankcentraler i Danmark, hvor vi kommer med bankdata, har vi nu. BEC kommer vi med lige om lidt, og STC er den sidste, vi kommer med senest til september. Og så understøtter vi sådan set alle de danske banker i Danmark, mere eller mindre. Og Nordea Danske Bank selvfølgelig også. Og det er sådan set det, der er til selve platformen. Jeg vil meget gerne give en mere dybdegående proces for, hvordan man kan komme godt i gang. I er meget velkommen til at række ud til mig og tage en snak omkring, hvordan vi egentlig kan hjælpe jer. Har I nogle kunder, eller sidder I selv og kan se det, at det kan spare værdi og tid for jer, så vil jeg meget gerne tage snakken med jer efterfølgende. Jeg kan også se, at vi rammer lige et par minutter inden, så hvis der er nogle spørgsmål, så må I meget gerne stille dem nu. Og det vi ser også, som er fedt til sidst her med NordPay, det er jo, at man kan følge hele processen i betaling direkte ind i NordPay. Hvor de andre systemer, hvor vi typisk har set, der har været på markedet, jamen så har det været inde i økonomisystemet, hvor det ikke er alle, der har adgang til det, eller man skal tage op i banken for at tjekke nogle forskellige status, og kan se det hele i en samlet platform. Det falder tilbage på hele den der sådan one-stop-hop mentalitet og vision, jeg egentlig har om det, jeg gerne vil bringe videre til markedet med Nordflow. Ja. Hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg takke af for nu, og håber, at I har nyt webinaret, og det har været indsigtsfuldt. Det er det største produkt, vi er kommet med i Nordflow indtil videre, og jeg er super spændt på at få det her sparket ud på markedet, og virkelig se det gøre en forskel på egentlig det, vi ser af løsninger i dag. Webinaret det er optaget, som sagt, og det bliver sendt ud på en mail til alle sammen, så I kan dele det, og I kan sprede det rundt, og altid have det gemt til senere. Vi får det også lagt ud på YouTube, så man kan have det der. Tak for nu, og rigtig god torsdag. Hej med jer.